Der er nu kommet en ny automatik, som indsætter en kort tekst i kredinotaers indledende tekstfelt, som fortæller, hvilken faktura kredinotaen udligner. Hvis der stod noget i indledende tekst, så kommer den automatiske tekst ind nederst. Formuleringen er ens, uanset om du danner kredinotaer, som tilbageføring eller udligning. Og informationen, den står der af hensyn til kunden.